Ja, så er det mandag aften her i Thailand. Og vi er på The Lobster Pot her i Pattaya, nede i Walking Street. Så nu skal vi have en irs kaffe, så nu skal vi lige se, hvordan man laver den her nede i Pattaya. Så først så bliver det lige... Hvad så, gutter? Glæder jeg til at smage den der irske kaffe der. Hvad er det, hun kommer i? Det er Kahlua. Det er Kahlua, det der, hva'? Nej, det er ikke. Det er whiskyen. Ah. Wow, det ser godt ud. Og så en god omgang farin der, hva' Peter? Det er altså ikke godt. Hvornår er det, du sidst har været i fitnesscenteret? Ej, det ser godt ud. Det bliver sådan en gang karamel, det der, ikke? Med spiritus. Hold da op, det ser flot ud. Kom det med på film. Kan du ikke censurere det lidt? Om vi kan jo lige kigge derovre bagved, Peter. Der er en eller anden bar derovre med masser af musik der. Det er det sted, du kommer tit? Og så ligger vi jo lige ude til vandet, ja jo. Der er hele kysten her med... Og herude, længere ude, der ligger casinoerne. Casinoer er jo lovlige her i Thailand, så må man sejle lidt ud i vandet for at have nogle casinoer skjult derude. Og nu vil vi lige se, hvad hun så gør. Jeg er spændt på, om der skal kaffe i overhovedet. Det er bare navnet. Bare for at lokke mussaren med. Der er også en meget fin dame, der står her. Jeg tror, det er nok hende, der har butikken her. Og der er sgu kaffe i, heldigvis, hva'? Nej, det ser godt ud. Og hvad så? Så skal man varme noget kontrør op. Kahlua.
Lyder som om I har været der. Hvad? Jo, det troede jeg faktisk. Der var der et god chat der. Men heroppe på skiltet heroppe, der står der også Try our famous Irish coffee og Tyrese Coffee and Stagger Home. Så vi regner med, at den er god stærk. Oh. Ej, hvor bliver den fin, hva'? Thank you. Thank you very much. Så, det må vi lige prøve nu. Så hvad har du så fået i aften? Ja, jeg har bare drukket kaffe.